got no cigarette. For 2 hours of pushing broom, there's an 8-bath tramp, 4-bedroom. I'm a man of means, well means out, king of the road. But fast come midnight train, the destination back on Main. I always worn out, suit and shoes. Now who can pay my union dues? A smoke on reefers that I have found. I buy myself an active big around. I'm a man of means, by the means out, king of the road. Now Cooper, if you please. Hvad så Frederikshavn, har I det godt? Jeg siger Frederikshavn, har I det godt? Nej, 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 jeg siger Frederikshavn, har I det godt? Det var mere sådan det skulle være. Har I også noget kærlighed derude? Har I noget kærlighed? Ja! Har I noget kærlighed? Så skal vi have noget af det sendt herop, og det kan sådan set kun gå for langsomt, mine damer og herrer. For der står der en mand i vores rytmiske midte. I den prikkede dværgtrøje, han er parat til at blive smurt i det. Hvis I har det, så kan han tage imod det. Han har gået og glædet sig hele dagen. Han har smilet ved tanken. Han har gået og... Jamen han har bare gået og varmet op til det, mine damer og herrer. Og nu kommer han hele vejen på Vesterbro. Ole the Bridge Skipper! Så siger man tak. Hey, hvad siger man så? Så siger man tak. Hey, hvad siger man så? Så siger man tak. Hvad siger man så? Jepper! Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men vi har jo trommeslager med i aften. Han har glædet sig så meget, at han var nødt til at flyve herop. Han er helt oppe at køre, mine damer og herrer. Fordi han er klar over, at i Frederikshavn, der bliver der bare delt noget kærlighed ud. Så nu er han der. Kæk, nygift og lækker. Søren Blackfoot Froster! Hvad siger man så? Hey, hvad siger man så? Hey, hvad siger man så? Hey, hvad siger man så? Det gør man nemlig. Vi skal også lige sende noget kærlighed ned i teltet dernede, hvor der står en lydmand og gør et fremragende stykke arbejde. Giv ham også lidt kærlighed ned. Ja, ja. Så skal vi også have givet noget kærlighed til vores mand, der kører vores bil, bærer vores tunge instrumenter. Han skal smøres ind i det. Jan Høfler! Men var det ikke det? Det tror jeg ikke, det var, fordi vi er jo så heldige at have et ganske ungt menneske fra Vesterbro i København, siddende derovre i laksesuit, blomstrede skjorte og bare en knaldhamrende lækker perlekæde, han har købt i Amerika. Så giv alt det kærlighed, I har, spil det i et klump op til på klaver, sang og koklokke. Esben, nu! Så siger man tak. Så siger man tak. Yeah, hvad siger man så? Så siger man tak. Yeah, hvad siger man så?
man. Jamen altså, det var da bare så dejligt at lige blive spurgt ind af noget kærlighed der. Hvor er I søde heroppe i Frederikshavn? Og nu har vel alle også fået noget kærlighed, eller er der nogen, vi har glemt? Er der nogen, vi har glemt? Ja. Har I også fået noget kærlighed? Vil I have noget mere kærlighed? Ja, jamen så starter det med, at alle, der sidder ned, de rejser sig op, imens musikken den langsomt fader ud. Når man så er kommet op og stå, så vender man sig imod en person, der er til stede her i aften, som man føler sig tryg og glad ved. Så kigger man vedkommende dybt ind i øjnene, og så siger man efter mig, hvor er du bare dejlig. Hvor er du smuk og skøn. Du skal bare have noget kærlighed. Og så giver jeg vedkommende et kæmpe knus, for at lige se det. My heart belongs